Hej venner, første uge og også første cyklus i Panda Programming, og det man skal bruge ugen til, det er at man laver ligesom sådan en screening, en baseline. Det er egentlig bare en test. Når vi laver de her test, det er lige meget om det er en start eller en sluttest, så er man sjældent 100%. Hvis man har 80%, så kan man give den 75, eller man kan give den 80%. Eventuelt så kan man skrive noget i noterne, hvis man sådan har en særlig træt dag, eller man lige føler, at der var 20% mere. Vi har vores test 1, det er et meget, meget langt kompleks, et clean and jerk. Skulle jeg lave det her sådan kompleks, så vil jeg måske bruge lidt mere tid, fordi det er særlig teknisk. Så sørg for, at I får lavet nogle gode opvarmningsøvelser, og sørg for, at I får opvarmet, så I kan lave nogle dybe squats, så I kan komme ned og gribe barn. Det kan man ikke kun på den ene test, men kan også på de andre. Man kan filme sit løft, og så kan man lægge det op, således at man om 12 uger, så kan man få lov til at se, hvordan det så ud dengang. Fordi det er også en slags PR, at det ikke kun når det er tungt, men det er også når teknikken er bedre, og det føles meget bedre. Om onsdagen, der har vi en 3RM back squat. Det vil sige, det er det, vi kan løfte lige præcis 3 gange. Og føler vi alligevel, at vi har givet den rigtig, rigtig meget gas, men måske var der en halv eller en hel gentagelse tilbage, så det er også helt fint, så kan man igen eventuelt bare skrive det i sine noter. Til allersidst, der har vi et dødeløft. Man tager på stangen 85% af sit 1RM. Kender man ikke sit 1RM, så kan man eventuelt lige finde det først. 85%, og så skal man rep den for så meget, man overhovedet kan. Reglen er, at du må gerne bruge straps, du må også gerne bruge bælte, men du må ikke lave rigtig, rigtig tunge bounce, det vil sige, du må ikke kaste stangen ned i gulvet, og du må heller ikke slippe stangen. Jeg glæder mig til at få lavet de her test, det er jo bare uge 1. Husk, det er bare en test. Vi har 12 uger til at lave forbedringer, til at blive stærkere, til at blive dygtigere. I løbet af de her 12 uger, så vil der være uger, hvor man ikke får trænet sine sessioner. Og man kan stadig sagtens lave forbedringer af sin løft, selvom man ikke får trænet alle uger. Det er der sjældent nogen, der gør, og det vil næsten være helt umuligt. Men selvfølgelig, jo flere træninger man får lavet, jo større chance er der for at få forbedringer. Jeg glæder mig til de her 12 uger. Vi skal give den gas sammen. Rigtig god træning, venner.